Are you afraid of me, Marietta? Don't you know I'm loco? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til. Ja. Tjekker bare lige, om jeg har det hele med, for vi er dem, der er på vej ud af døren. Har børstet bier, har smidt min barn ud af huset lige om lidt. Jeg skal køre ind til Bro. Nu har jeg noget at køre ind til Bro. Køre ind til Hobro. Og når jeg så kører den til Hobro, så kører jeg hjem og kører bus. Jeg vil gerne starte med dagen med at sige, vlog nummer 75. Den blev lang. Det beklager jeg. Både ja og nej. Fordi, ja, fordi den er så lang, som den er, og det er der ingen grund til, det er fuldstændig ordret, som i, wow, ordret. Og så er der den anden side af det. Hold kæft, hvor var det bare alt. Jeg skal lige se, om der er livet. Nej, det har jeg. Alt for nemt at lave YouTube. Man kan selvfølgelig godt have pillet noget af det fra, det jeg godt klar over, men det har jeg gjort og vælger ikke at gøre med vilje. Så der er noget af, hvor jeg bare sidder stille, det er jeg godt klar over. Det er jo sådan, at man ligesom kunne se, hvordan idioten han kører, og hvordan han sidder, når han sidder alene. Men det skal jeg nok lade være med at gøre igen. Lige forløbig. Om 25 vlogs måske, så får jeg en mand til. Så har jeg den at se frem til. Jamen helt seriøst, jeg var færdig kl. 17. Det var fæg. Det var rigtig fæg. Det kunne jeg godt lide. Det var simpelthen bare dejligt nemt. Kan du have en god dag, Kisse P? Yes. Kan du have en god dag, ven? Så ses vi senere, ikke også? Yes. Hej så på dig, så Kisse P. Hvorfor efterlader du altid noget lys tændt under dit barn? Hvor er dit lys? Det er på dit barn, så kraftigt mod på venstre. Hvor er dit lys? Fuck, du vil være. Fuck dig. Fuck dig mere, fuck. Fuck dig, fuck. Se, Kirsten. Fuck dig. Flyt dig lige en ostebøvs, mand. Lad os komme afsted. Ned til Hobro. Igen i dag laver GoPro nosser i den, mand. Fuck, ja, yeah, fucking lort kamera, mand. Min telefuck. Hvad er en telefuck for noget? Hun kan ikke forklare mig, hvad en cringe crunch er for noget. Kan I forklare mig det? Fordi jeg fatter det ikke. Min datter, hun går og bruger det hele tiden. Jeg er bare så crunchy. Nej, du, cringe. Ja, det er også det, siger crunch. Hun kan ikke forklare mig det, hvad det er. Nej, men... cringe, det er sådan... Nej, du kan ikke forklare mig det. Det er sådan, man tager nogle negle og putter på fingrene. Nej, det er altså... Nå? Det er sådan noget, hvor man bare cringe. Åh, oh, jeg kan ikke... Se, hun kan ikke forklare det. Det er sådan noget med, man er bare cringe, crush. Man er bare cringe, crush. Man er faktisk bare helt vildt sprød. Det er bare det, hun siger. Ja. Yeah. Nej, for det er ikke det, hun siger. Nej, det er bare... Fordi hun ved ikke, hvad det betyder. Hun ved ikke, hvad det betyder. Nå, har du så travlt nu lige pludselig? Så lugter den dør, du ikke lukker alt min varme ud, mand. Det er bums, mand. Oh my god, hun går nu. Prøv at se, nu går hun bare, fordi hun er sådan helt sprød. Skynd dig. Far. Jamen, jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Altså. Jeg skal jo have noget kærlighed retur, ikke? Og så husk, at vi skal til møde i dag, lige en ostebøvs. Ja, jeg ved det godt. Du sparker hende i numsen, mand. Lotte unge kalder vi hende. Kalder vi hende ude i byen? Kalder vi Lotte barn? Jamen, vi er sgu da dem, der har skrevet hende, så. Så hvis nogen af jer kan forklare mig, hvad det betyder, det ord, hun går og bruger. Vi har sat stor pris på det, fordi jeg fatter ikke en skid. Og det er rart nok med noget oversættelse af sådan en underlig barn dengang, men fordi hun bruger det meget, som i rigtig meget. Og så sidder jeg der og tænker, hvad betyder det? Betyder det sprødhed, eller betyder det bare... Eller bruger hun det bare, fordi hun ikke ved, hvad det egentlig rigtigt betyder? Det ville være lidt træls, hvis det betyder diller i et ansigt, eller sådan et eller andet i den stil, ikke? Altså, så må man ligesom begynde at gøre lidt nar af hende, og så sige, du ved slet ikke, hvad ord betyder. Du bruger dem bare, fordi de er fancy-smancy moderne. Og GoPro lukker ikke ned ordentligt efter sidste optagelse. Det er jo derfor, at det gik så galt, som det gjorde. At jeg ikke nåede det den her gang. Så trækker jeg den op af lommen, så den her lysende dims ude på forsiden, den blinkende røde dims, der sidder der, den... lyser bare rød konstant. Det vil så sige, så den ikke lukket ordentligt ned, så den bare brugt tid og batteri på at lukke ned, eller bruger tid. Jeg tror, den fryser i en nedlukning. Det er nok ved den rigtige måde at forklare det på i en kort udgave. Fryser i en nedlukning. Og så hænger den bare der og bruger batteri på at nedlukke. Sådan er det, pisser mig bare af. Hvorfor fanden lukker lortet ikke ordentligt ned? Altså, jeg har aldrig haft et kamera med så... Altså, hvor mange kameraer har du haft på en? Jeg har faktisk haft en del. Der var en gang, der gik jeg ned og købte en 700-800 kroner, 900 kroners kamera for at tage billeder i byen, som jeg bare... Jeg stak bare kameraet op over folkemængden, og så knipsede jeg et billede, og så sagde det flash. Senere fandt jeg så ud, at man kan lave videooptagelser på sådan noget. Så jeg har nogle elendige lyde. Optagelser på nogle videoer fra min ungdom, hvor jeg gik ekstremt meget i byen, som hver weekend. Ja, det var, der gik vi i byen mange gange.
på en faktisk nogle gange på en weekend, der var vi fra fredag aften til søndag morgen, hvor jeg har været i byen fra start til slut. For morgenværshus og fortsat ind på dem, og så gik diskotekerne i gang, eller popperne i gang igen, og så gik vi over på dem, og så over på... Oh my god, jeg har drukket som et hul i jorden, mand. Når jeg ikke kunne mere, så gik jeg ud og brækker mig, så gik jeg ind, og så drak jeg videre. Altså, jeg har bare været en gris på et tidspunkt. Pointen var bare, at der er optagelser af den slags, der er. Jeg har kameraer fra dengang. Jeg har sådan nogle forskellige kameraer, flere slags. Og det var bare for at kunne lave de her små optagelser her på et par sekunder, på et par minutter af mig, der hyggede mig med vennerne. Men det startede egentlig med at være billedet. Men jeg tog simpelthen så mange billeder. Og det var nemlig bare sådan en point-and-shoot-kamera, så den fokuserede selv og bestemte selv, hvad den ville fokusere på og sådan noget. Det var sådan nok årsagen til, at jeg gjorde det. Det var fordi, jeg skulle ikke koncentrere mig om det. Jeg skulle bare knipse billedet, og så håbede jeg på, at der var nogen, der var fokus. Kom jeg hjem, så jeg billederne igennem dagen efter. Og så sagde gud, så jeg. Var han der? Nej, hvor fedt. Har man ikke set i flere år, mand. Eller, og hun så søv hende, den lille fiske mamma, den lille silde, der vinder. Vi ses over i Busselusse. Jeg kører hjem, og så håber jeg kraftigt, at den lukker ordentligt ned den her gang. God morgen, og god fornøjelse, og god tur. Tak skal jeg have. Vær lige sød at besvare det der spørgsmål, jeg har stillet jer, ikke også? Jeg ved ikke, hvad det betyder. Min datter bruger det hele tiden. Jeg vil vide det. Hvis jeg ikke kan spørge jer, hvem fuck kan jeg så spørge? Altså, og det er nok ungdommen, jeg snakker til her, der eventuelt skulle se det ud. Jeg ved ikke, om I alle sammen bare er 40 og ikke ved en skid ligesom mig, så bare sidder og tænker, det ved vi heller ikke. Så skriv det for helvede ind i kommentaren, så jeg ved, hvad fanden det er for en aldersgruppe, jeg er med at gøre. Bussen, her kommer jeg. Der var et sted, der sidder den bare så meget bedre. Velkommen til bussen. Yesy. Nøj, hvor var det bare dejligt at komme herind i bussen i går. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der bemærkede det. Men det var ligesom om, at der var lidt luner herinde i går. Det var fordi, jeg brugte oliefyret, mens jeg lige tog ned til Hobro og så på vejen tilbage igen. Det var der ingen af jer, der bemærkede. Nå, okay, det kan jeg ikke forstå. Nå, det er jeg skuffet over. Jeg synes, det var nemt at bemærke. Bemærke. Weird. For helvede, tal dansk. Ja, så gerne. Jeg har trykket turen igennem. Eller jeg har trykket en ny tur. Jeg har skrevet til Uberfyrsten. Husk lige, om der er lagt privat rejsetur ting noget ind. Så det er fint. Så der er styr på, at jeg skal til møde i dag. Fedt, ja. Jamen det er bare, han har så meget andet i hovedet. Jeg tænker, jeg hjælper ham sgu lige. Og så skriver han, den er lagt ind, og så skriver 10-4, den er modtaget. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har det bare sådan, 10-4, det betyder noget positivt, det betyder, den er modtaget, den er kørt igennem. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, om det er en radiokode, eller om det er stridserkode, eller hvad filen det er. Og det betyder noget helt andet. Bankrøveri i gang, værende. Noget. Jeg ved ikke. Vi gør lige sådan der, fordi den er godt nok meget beskidt. Der var en eller anden lort åben, der stod over på en legeplads her i går. Og viftede med en skov, lige pludselig bare op i min rude. Det synes jeg faktisk var lidt nedtursagtigt. Nu lukker jeg så al den varme ud, jeg lige har fået ind. Fedt, mand. Den drejer den der. Så kører vi kraftedet, mand. Jeg kan sige, at lortunger, mand. Lortunger. Ja, og så bliver det bare endnu værre. Yes, nu er vi bare sådan op og ned af. Hvad skal du have til mig? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal stille op med. Køn der, ikke? Den kommer ikke i bad, glem det. Det kunne faktisk godt være, vi har sådan... Nej, det har vi nok ikke. Åh, hvor var jeg træt af det sidste gang, også? Sidste onsdag, der troede jeg, jamen nu skal jeg hjem og redigere og slappe af og sådan noget, inden jeg skal til møde. Hvad fanden starter du om, Brian? Du skal ikke slappe af, mand. Jeg fik bare så meget kørsel det sidste onsdag. Det synes jeg faktisk ikke var optur. Jeg synes faktisk, det var præcis det modsatte. Men sådan er livet jo. Det er det, jeg arbejder af. Det er det, jeg lever af. Det er det, jeg skal leve af. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, at jeg tænker sådan. Men det er nok, fordi jeg har så meget andet, jeg gerne vil. Så som at lave det her YouTube, og lige se en film, og lige slappe lidt af, og tømme mit hoved, inden jeg skal sidde og lytte på min datters jammeren over hendes fader. Jeg ved ikke. Jeg er så meget jammer min datter jo så heller ikke. Det kunne hun godt finde på. Vi skal finde ud af, hvad det udtryk der, det betyder. Sæt i gang, folkens. Sæt i gang. Hvis jeg ikke ved det på forhånd, det skal bare kunne forklares. Jeg vil bare have en forklaring på det. Og hvis jeg ikke skal spørge, jeg aner ikke, hvor jeg ellers skulle spørge hen. Jeg ved med, hvis skolebørnene her i bussen, de bruger det, så ved de heller ikke, hvad det betyder. Og hvis de gør, så kan de bilde mig hvad som helst ind, jo. Ej, vi skal have det fra voksne mennesker. Voksne mennesker kan man stole på, det er fakta. Det er faktum. Slut på det. Altså, jeg er ikke voksen. Så jeg tæller i princippet ikke. Jeg er en drengerøv. Gud, drengerøv, det var stilen dengang. Folk, de kendte hurtigt. Nej, de kendte hvad? Hva? Hårdt, når de hang. Det er Østkyst Hustlers. Nej, det er længe siden, jeg hørte det nummer. Hvad er lige? What? Hvad? Hvordan? What? Drengerøv, det var stilen dengang. Alle vi kendte kørte den hårdt, når vi hang. Er det ikke sådan, noget? Jeg kan ikke huske derfra og så videre. Altså, tag sådan en som... Han får lidt.
og det er derfor han er sådan alt for lidt. Kisse misse alt for meget hånd. Han plejede for så meget, men nu får han for lidt. Ja, han får alt for lidt, og det er rigtig fedt. Den kan jeg. Medarbejderkursus engang. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Åh, det kan jeg faktisk også. Ej, det kan jeg faktisk ikke. Verdens længste rap, den kan jeg også. Bare sige bohe og bajho og hvem er så. Især der på tankstationen, eller der nede i spillehallen, hvor han kommer ind. Og, eller der, hvor de snakker med deres dealer inden for grøn... inden for grøn amfetamin, eller hvad man nu skal kalde det. Fordi at, det er bedre end det, de får. Så hvis du nu bare siger, at det er fede, de har fået, så er der sgu ingen derop, der er noget. Så render de bare alle sammen rundt og tror, det er det fede. Men det er det ikke. Det er det nye. Antinøsigen er nok til sent. Og så sagde jeg, hvad fanden er det med mig at gøre? En snak om helseplører. Det er sgu ikke lige det, jeg er kommet for at høre. Nå, jamen jeg sidder bare og tænker Østkyst Hustlers lige nu. For vildt, mand. Østkyst Hustlers. Nu skal vi dreje. Vi ses, når jeg har kørt skole, unge. Og så håber jeg, at Saksus, vi har et svar til mig. Ellers er der ballade. Så er der ballade. Ballama. Er du en lille ballama, er du det? Er du en lille ballamafisk? Hvad? En ballamafisk? Hvorfor er du en ballamafisk? Det ved jeg. Ballamafisk. En lille ballamafisk. Er du en ballamafisk? En fisk er da ikke en ballama. Nej. Vi ses, sagde han. Kan du så smutte med dig? See you later, alligator. Do, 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 do. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Trying to keep eye on you, and I don't know if I can do it. Oh no, I said too much. I haven't said enough. Gotta go, people. Gotta go, my pips. Are you afraid of me, Marietta? Don't you know I'm loco? You do, Jeg har bare lige en ting. Spørgsmålet er, hvad er spørgsmålet? Og til jer, der kender den sætning, der er det nok mere engelsk. The question is, what is the question? Scooter. Jeg har sat skolebørnene af, det er derfor, at jeg igen er i live. Jeg har hele tiden livet, når jeg ikke er skolebørn. Ja, det er bare fedt. Nej, Brian. Tal nu ordentligt om de større skolebørn, ikke? Det er så sødt for de små skolebørn, der hvor du byller. Ej, nu tager vi os sammen. Nu tager vi os edder sprudere med sammen. Nå. På forhånd til. Jeg er så mega træt i dag. Jeg har læst skolebørn af, og jeg er på vej og til standeren. Tank, diesel. The diesel standard. It's got a standard midt in the hill, og lille gulvsplads derovre. Så kan man lige få noget diesel på, hvis man kører hen til midten af den. Tag dig sammen. Ja, jeg skal prøve. Jeg er træt. Jeg er så træt. Og jeg snakker bare for at holde mig vågen, så det bliver en mega lang. Nej, vi laver en kort klip. Okay. Tag vi nu her. Okay, kom. Allerede lang. I forhold til, hvad jeg skulle sige. Jeg skulle bare sige, ja, yeah, kør i skolebørn. Bare have tank. Åh, det kunne da være det vildeste klip, mand. Okay, nu har jeg lavet den længste vlog. Skal jeg så prøve at lave den korteste vlog? Ej, det er nok også nogen, der har lavet. Ej, så gider jeg. Ej, det gider jeg. Det er fest. Yes, der har jeg sagt den 6 gange nu. Nu går jeg et andet sted hen, og så er jeg træt der. Jeg kører på standeren, og så kører hjem, og så får jeg redigeret det, jeg er optaget. Fordi jeg ved, at mig og min datter, vi skal jo til møde i eftermiddag, så det vil sige, at der kommer en tidsperiode, jeg ikke aner, hvad jeg skal lave i. Og jeg kunne forestille mig, at det bliver ligesom sidste onsdag, hvor der lige pludselig bare vælter ind med alverdens opgaver. Jeg skal køre til højre og til venstre, Pilatus, og så får jeg ingen middagsmad, og så sidder jeg bare der og knurrer, og kæft, hvor var jeg træt af de onsdags, mand. Øv, hvor var jeg træt af et bare. Jeg kan godt lide at få min mad. Mad gør mig glad. Jeg gør alt det andet ikke anti-mad, ikke, eller luftfrikadeller eller sådan noget. Det gør mig heller ikke glad. Drengerøv, det var stilen dengang. De andre, jeg kendte, kørte den hårdt, når vi hang. Men da de andre satte farten ned, kørte jeg stilen endnu. Glasbord, racerbil. Ej. Og Gustenhud. Gustenhud. Det er simpelthen mærkeligt rim, men det er faktisk lidt fedt, når man først har hørt det. De fik glasbord, bil, hus og Gustenhud. Hvad fuck er det, de får? Det har jeg aldrig lagt mærke til. Der er bare nogle ting også. Det er, altså, alt mit musik, det jeg lærer, det er på gehør.
Så hvis der er en talefejl, så kommer den fanden galt med dig, det er jeg siger. Jamen sådan er det bare. Hvis man først har lavet en talefejl, for eksempel med Dine, ikke også? Hun siger, jeg savner dine ørme. Eller er det med Dine? Er det hende der, Anna David? Eller fanden er de hedder, de der forskellige sangerinder? Der er nogle forskellige, der faktisk siger det. Jeg tror, Nick og Jay har lavet et eller andet, hvor de også siger noget, der heller ikke giver mening. Hvad har vi mere? Så har vi... Jeg har ikke hørt TV2 endnu, om de har lavet sådan en røgler der, eller film, man kalder det. Jeg savner dine ørme. Ørme? Hvad er ørme? Altså, jeg ved i hvert fald, at Magtens Korridor, de har gjort det med overlæg og med vilje. Ødkål. Lorte parforhold. Ødkål. Og det har de gjort med vilje. Det har jeg så også hørt historien om. Så derfor så kan jeg godt respektere den fejl og sige, den tæller ikke på samme måde som ørme. Jeg savner dine ørme. Ja, det skal du satanemme have lov til, det lille kvindemenneske. Nå, jeg er på vej over efter mine 12 børn. Velkommen til bussen. Vi er ude til igen. Det vidste de bare, ikke? Jeg har været hjemme og redigere 4 clips. Jeg kan ikke huske, hvad den egentlig slutter på. Slutter den på sang, eller hvad delen er, den slutter på, det kan jeg ikke huske. Jeg synes godt, Østkyst Hustlers, de kunne have deres eget tema i den her vlog i dag. Okay, så står der 5-2. Ja, du er bare så god. Læg det næste spil op, du får tæsk. Du kan tro et eller andet. Ej, hvor har jeg bare hørt den så mange gange. Og nu kan jeg den faktisk ikke, når jeg sidder og skal kutte. Det er simpelthen pinligt. Og så tidligere, der sang jeg også det der med, han får for lidt, ikke? Og der er nemlig noget med buslinje 1 og 2 og 6 og 8, og sådan bliver de, han ved. Han fatter ikke, folk de ikke synes, han er fed. Han kan busserne på Rådhuspladsen uden ad. Selv på dage med flag på taget, er han ude at køre. Han er sandsynligvis nok den bedste chauffør, der kører fra Hellerup til Valby og fra Valby retur. Han kommer så præcis, at du kan stille dit ur. Der er ikke en plet på hans jakke og på hans... Nej, der er ikke en plet på hans jakke og hans... Nej, på hans kasket og hans jakkesæt. Folk, de betaler og køber billet. Så gik den stå. Ja, så. Og dem der løber afsted, de når det ikke og kommer ikke med. Eller sådan et eller andet i den stil. Han kunne ellers godt være lidt glad, hvis han ellers bare gad. Han kan busserne på Rådhuspladsen uden ad buslinje 1 og 2 og 6 og 8, som det han ved. Han fatter ikke, folk de ikke synes, han er fed, for han får for lidt. Og det er derfor, han er sådan alt for lidt. Det er jo fedt nok et eller andet sted, at buschaufføren kan buschauffør sætningen, eller teksten, kolonnen, verset, kald det, hvad det vil. Barn! Jeg har lige hørt, jeg altid troede, det var bar, altså go to the bar, ikke? Altså, men bar, det er åbenbart en ting inden for rapverden. Det er ikke bare en tekst eller en sætning, men jeg tror nok, det er to linjer, der rimer på hinanden, eller et vers. Det er ikke et helt vers, det tror jeg ikke. Ej, hvor nogle fede bar, han spyttede der. Så tror jeg nok, at det er to linjer, der rimer på hinanden. Måske, jeg ved det ikke. Ring og spørg Kevin P. Okay. Han ved noget om det der med bar, og når bar ikke er bar, og det er bare en rigtig bar, hvor du går ind og får alkohol. I don't know. For glasbord, bil, kus. Hvad er det, han synger efter bil? Eller rapper? Jeg kan ikke huske det. Det er lige meget, Brian. Jeg var jo efter mine 12 børn, og det vil jeg så gøre. Jeg har 2 stykker i dag, jeg vil købe dem hjem. Lalalala. En pige, og en mor, og en hund, og en barn, og børnene får lov til at gå tæt op og ned af kanten ved kantstenen. Et enkelt fodtråd forkert på sådan en kantsten der, for et barn kan jo ende med, at den ligger ude på vejbanen, og jeg kommer der og siger... Det har jeg da aldeles ikke godt med. Det har jeg altså ikke. Jeg synes ikke, det er okay, at en mor gør sådan noget. Moren burde skubbe ungerne ind til hækken. Og der står en moster Ruth der og kigger på. Hun står der faktisk rigtig tit i det her, lige omkring, når jeg kommer her. Lige omkring kvart i 12, der står der en dame, der har et hus her på hjørnet et eller andet sted. Og hendes dør står altid åben i det tidsrum. Og det passer med, at hun står der også, når jeg kommer kørende, sidder og synger eller snakker til jer. Hvis jeg er godt humør, så synger jeg, ellers så sidder jeg bare og tager en chillpill, og så ser jeg bare rigtig sur ud. Eller hvordan man nu ser sur ud. Hvordan ser sur ud? Jarrrr! Ja, det er vist bare aggressivt. Nej, det var aggressivt. Nå, okay. Det er lige faktisk med en, der... Det føles mere som en, der skulle lave uhadada. Nummer 2 i bogsen. Altså ikke nummer 2 stykke i... Der er nummer 1, den her tis. Nummer 2, den her uhadada. Ikke også? Lad nu lige, altså...
Indgang og udgang, okay. Jeg er den, der er geschmutzen schmutz, og så ses vi efter de her skolebørn her. Jeg skal højst sandsynligt over vente på min datter, for der er ikke så meget andet at lave som regel lige efter det. Og så skal jeg sidde derovre og kugle lure ind til min datter, hun kommer med futteren. Ja, det gør jeg. Vi ses. Jeg har også fået noget at spise, og også fået redigeret, og jeg har fået... jeg tog en lille powernap på... men jeg kunne ikke... altså, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er mega træt, men jeg kan ikke sove. Hvorfor kan vi ikke det? Man ligger så oven i købet ned og tænker, nu får jeg lige hentet op på noget af det her, jeg har forsømt. Fordi jeg sad og begyndte at hænge over i redigeringen. Jeg har siddet herude i bilen, eller bussen, og jeg har siddet herude i bussen, og lavet sådan... ikke nikkeduk, men bare... og godt kunne mærke, at jeg har været træt. Den trætheden har været ind over. Så det forstår jeg ikke lige helt, hvad det går ud på. Jeg er så træt, at jeg ikke er kommet i gang. Ja, lortetræning, mand. Så så jeg lige en video over for Peter McKinnon her i dag, og den drejer sig om action kamera 360, det sidste nye. Den er flipskærm. What the babe? Flipskærm alligevel. På et GoPro, på sådan en action kamera. Cool. Derudover, så tager den nogle fantastiske natbilleder, som i... Der er styr på ISO'en. Det er faktisk rigtig, rigtig flot, pæne, klare billeder. Der sidder en processor derinde, som bearbejder dine billeder, så de ser bedre ud. Hvad det så betyder, altså, at jeg så bliver kønnere, det ved jeg så ikke lige, om det er tilfældet. Det ved jeg ikke, om det er tilfældet, jeg eventuelt kunne gå hen og blive kønnere. Det kunne det godt være. Man skal aldrig sige aldrig. Det er en lille bussemand, vi har til at bo derinde. Han har kørt Olsens busser på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om han er pensioneret helt. Men det var jeg lidt fascineret af, de billeder, som den tog. Der var en, han lavede sådan noget swish, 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 swish. Jeg fik det dårligt at sidde og se på det. Men der var nogle fede effekter med. En bil, der kommer bagvingen. Som om, at den kører rundt i et sving, ikke? Eller drifter forbi der, eller sådan et eller andet. Så har han animeret den ind til at gå hen, og så i det, den kommer forbi skærmen, så tager den over, og så kører den væk. Peter så det, jeg så det, vi sad begge to og... hold da kæft, det var blevet lavet det der. Og så rewinder vi lige, så vi ser det lige igen. Det var godt nok lidt en blæret effekt. Men det er da nok også det eneste, jeg synes, der var blæret i hele den video, fordi... jeg sad og fik det dårligt, vi blev søsyg. Altså swish, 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 swish. Konstant op i hovedet på en, og ud og ind og ud og ind. Et par stykker kan jeg gå med til, men når man forsøger lige frem at sætte hastigheden på det, for at få det til at give sådan en wow-effekt, den forsvinder fuldstændig i mine øjne. Fuldstændig. Der kunne jeg faktisk bedre lide den der stille og rolig hende, der trissede rundt i byen og så tog billeder. Så det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er blæret. Og så de billeder, hun fik snappet eller taget med det der kamera, som bare et actionkamera. Wow. Og som Peter han også siger, altså det lys, hun får med, det de refleksioner i vandet, hun får med, så tæt hun kan komme på jorden med det kamera. Det giver altså fede billeder, det gør jeg godt. Vi tager lige nu sådan en. Jeg vil bare sige det. Den første, ja, det var sådan, man faktisk forventede GoPro eller actionkamera eller 360-kamera skulle bruges. Monteres på dig selv, ud i en selfie-stik, og op på hovedet og hatten og i munden og sådan, så du ligesom får det her første perspektivoplevelse. Men den måde, de andre, der var ingen, der havde gættet, at det var blevet lavet på med et actionkamera. På nogen måde, hvilket var lidt syret. Jeg var i skoven, og det her blev endnu et langt klip. Super dummer. Vi ses, når min datter hun skal... Vi ses efter den her tur, eller når min datter skal hente, så jeg tænker nok, det er det. Jeg har smidt skolebørnene af der fra kl. 12 af, og blev ringet op af min datter for at høre. Far, kan vi ikke aflyse, fordi der sker noget mega sjovt på skolen? Jo, men hvad så de dage, hvor der ikke sker noget sjovt på skolen? Skal vi så også aflyse? Nej. Jeg har sat tid af, min arbejde har givet mig fri til det, og de har reserveret en tid. Så bare fordi barnet ikke lige... bare fordi der sker noget sjovt over på skolen, den går sgu ikke. Nej. Fandme nej. Slut på dog. Og nu er jeg så spændt på at se, om hun tager bussen, eller hun bare vælger at sætte sig trods. Hvilket jeg nægter at tro, at hun gør, fordi sådan er hun ikke, altså sådan ser jeg ikke hende være. Men min hjerne siger, at hun godt kunne finde på det, fordi jeg frygter altid det værste. Den der forbistrede hjerne, jeg render rundt med, den ser bare det værste i alt og i alle. Og alligevel så ser den også det bedste i dem. Det er så forvirrende på en gang. Så jeg håber, hun kommer, for jeg kører over. Jeg kører over for at holde over på togstationen og simpelthen vente på hende, så vi kan få hende ombord.
og så få hende rejst over til det møde der, som vi alle sammen gerne skal deltage i. Og så må hun jo bide i det sure æble og så bare sige ærgerligt. Vi har nogle ting, der ligesom skal på plads, vi har nogle ting, der skal ordnes, så det drejer sig sådan set om hende. Så skal hun sgu ikke gå med fra eller pas eller fri eller et eller andet. Der kommer noget ferie, der også gør, at vi heller ikke kan deltage i... At det heller ikke kører på normal vis i hvert fald. Derfor så... Nej, det kommer sgu til at ske nu. Og tøvs bare lige at så en bregen. Men jeg er på vej over til Skørping togbane, ting noget. For hele min datter. Så det næste, det bliver det, at der kommer en eller anden underlig ting ind her. For at sidde og lave mærkelige ting, som sådan nogle børn nu gør. I en skov, en hytte lå, grønne, grønne træer stå. Det er ikke, det er overhovedet ikke sådan, den er på her. Nej. Jeg kunne den, eller jeg kan bare. I en skov, en hytte lå, lille nisse højt på tå. Få en lussing i dit ansigt, eller dans omkring. Jeg ved det ikke. Hallo, Stumby. Grunden til, at vi ikke kan aflyse, ikke også, det er fordi, at mit firma har jo også givet mig en timer fri og trukket det fra i min løn. Og samtidig så kan jeg ikke bare sige til min firma, at jeg kan godt fortsætte med at arbejde alligevel, fordi mit vognløb er så lukket ned i den periode, hvor vi sidder deroppe. Så derfor så dur det altså ikke, at vi bare bliver væk. Så det beklager jeg, at du gik... Hvad var det for noget spændende noget, du ville gå glip af? Det handlede faktisk om sidevogn. Det er fordi, vi skulle have været oppe i A-sport fra 12 til... Okay, jeg tror du mente noget sjovt, som i, at I skulle lave et eller andet crazy over i gymnastiksalen eller sådan et eller andet. Ja, men det var jo også crazy, fordi vi skulle være oppe i det hvide hus. I e-sport. Lige til sidehåret, han havde fri. Og så passede det jo med, lige da han fik fri, så skulle vi jo også gå. Nå. Og derfor blev det træt, så skulle vi gå. Nå. Ja. Men nu går der jo nogle dage, en hel uge, hvor du ikke skal i skole eller noget som helst, og der kan vi ikke komme op til. Og så mener jeg, det er ugen efter igen, i 9. uge, tror jeg nok det var. 9. uge, der skal du så i børne, der skal du ind til skyggebørn, ikke? I uge 9, ja. Så det er først sidst i uge 10, at vi skal herind igen. Så vil sige, så fra 7 til 10, er det alligevel 3 uger, hvor der ikke rigtig sker noget. Fanden mig lange tater. Har du haft en god dag i skole? Ja, det er meget fint. Nå, du er også træt, hva'? Det er jo et lille andet sted pudsigt, at jeg arbejder så tæt på den skole, eller at jeg arbejder så tæt på der, hvor vi har møde. Men jeg kan godt se, hvad du siger. Jeg tænker bare omvendt. Et eller andet sted, så er det jo et held. Så er det jo mega held, at det ligger så tæt på, at jeg kan have lov til at gøre det, jeg gør her. Og så skulle jeg have bedt om resten af dagen fri, fordi jeg kan ikke nå at køre hjem efter bil, eller hjem med min privatbil, for at skifte over til bussen, og så komme herop igen. Det vil jeg ikke kunne nå. Eller hvor vi nu end skulle mødes henne. Understress. Kan du ikke lige vente med det der? Nej. Så har du også at hoppe ud af bussen nu, mens jeg kører. Hvorfor? Fordi at du kan ikke bare komme og så smide dig af sele og alt muligt. Hvad fanden bilder du af, mand? Ja. Lort unge. Fordi du kan have to år så langsomt. Nå, ja. Jamen, det er privaten. Der tager du fandme en krig, og du tager en krig om at lukke døren også. Så alt varmen den fiser lige ud af bussen, ikke også? Din lille bums, mand. Det er derfor, jeg brokker mig. Jeg brokker mig sgu da ikke over, at du skal til at tage selen af. Sæt nu, der kommer en bil flyvende rundt om det hjørne, der smadrer lige ind i os. Så fløj du ud af det vindue. Eller den vej der, lige over i mit ansigt. Nej, jeg synes ikke, det er fedt. Jeg synes overhovedet ikke, det er fedt. Jeg synes, det er antifedt. Du laver ikke sjov. Du er fandme ikke sjov. De små børnepølsefingre, mand. Nå, det var på grund af neglene, eller hvad? Nej, du havde bare ingen kræfter. Du har ingen mulle. Det er mulle. Mulleløs pigebarn. Og en ting, jeg glemte. Det var lige at sætte dem her på lydløs. Ikke forstyrre. Ja, tak. Og ikke forstyrre. Ja, tak. Jeg ved det godt. 13.31. Jeg kommer nu. Ja, vi er fremme. Og det er barn. Vi ses, når vi er færdige med at være herinde. Men nu skal jeg til at snakke med dig. Nu skal vi klumme. Det skal du jo så ikke bestemme. Jeg tror også, at min bus. Vi har været derinde, og jeg ved ikke rigtigt, om jeg er positiv overrasket eller negativ skuffet, eller hvad fanden er der inde i mit system, men når man laver en aftale, så laver man kraftedme med en aftale. Men vi skulle jo se, er der ikke. Damen sidder der tilfældigvis måske, og har kun en halv time. Det står ikke i nogen af deres kalender. Det er lige så godt bare blevet op i skolen. Ja, men der kunne lige så godt blive en skolen. Jeg kunne lige så godt have sagt til Yberfyrsten, der ikke var noget. Men med så kort varsel, så kan jeg ikke. Så nu nævnte jeg det over for hende 3 gange, inden vi gik ud af døren. Nu sørger jeg med, for det kommer i kalenderen der. For ja. Og det var min flinke måde at sige det på, men indeni der var jeg ikke særlig positiv. Sådan noget her, de irriterer mig bare et eller andet sted, at folk ikke... Jeg er godt nok ligeglad med, hvad de laver til daglig. Tid er vigtig for os alle sammen. Tid koster penge. Tid har vi bare ikke for evigt.
Og jeg, hvis der er noget, jeg hader i forvejen, så er det det der med, at jeg skal vente på folk. Jeg hader det. Fordi det er mit liv, mit liv, der går til spilde på grund af det. Altså, jeg synes simpelthen, det er frygteligt. Så derfor så er det bare træls at være møgunger. Sæt hernede, man. Smær, mand. Nå, vi er færdige derinde. Vi har snakket med damen. Nå. Vi snakker med damen derinde. Og det var træls. Eller det var godt. Eller hun havde ikke forberedt sig, og de var klar, når hun ikke ved, at vi kommer. Er det også, der har ikke? Nej, overhovedet ikke. Jeg sagde uge 7, og igen i uge 10. Så nu nævnte jeg det 3 gange over for hende, at vi havde en aftale i uge 10. Bare lige så hun var klar over det, fordi jeg tager fri fra arbejde. Min datter kommer tidligt hjem fra skole. Altså, jeg kan ikke. Jo, ved mig. Ja, boys, skynd jer så. Nej, de har faktisk lov til det der. Så der er ikke noget, man skal skynde sig overhovedet. Nej, overhovedet ikke. Har du stjålet i YouTube? Nej. Der gik 2 drenge over en vej. Og den vej, den var glad. Fordi der var et fodgængerfelt. Og når der er et fodgængerfelt, så har du tilbageholdelseret. Og de har lov til første ret at gå. Jamen, der. Ja, det kan da godt gå lidt. Nej, de behøver sværende at gå hurtigere. De kan faktisk gå så langsomt, som de har lyst til. Det var ikke sikkert, at man er super glad for provokationen et eller andet sted i det. Sådan en gammel kone for eksempel. Hvis hun ikke kan gå hurtigt, så kan hun sgu ikke gå hurtigt. Det kan du ikke skynde på. Hvis hun er i fodovergangsfelt, så er der ikke noget at rafle om. Så er der ikke noget at rafle om. Det kan jeg godt sige, man. Det er en lille bums. Ej, du har holdt her jo i sygt lang tid. Jo, lige præcis. Det bliver nemlig nødt til. Jo, der var. Skal vi bare holde her og glo, fordi at vi ikke har styr på tingene derovre. Jeg kan jo ikke møde før alligevel. Min næste tur, det er med skolebørn, så derfor så er det bare her, vi holder. Og det er bare ikke fag! Den, der ved, hvad julebemærkningen er. Og klokken er 14.19, og jeg skal først samle børn op om 40 minutter. Kunne kede dig, jeg kører dig hjem, mand. Nu er kraftedeme over at tage bussen og toget og alt muligt, så er du kraftedeme ud. Græft i hele fuck. Skal jeg slukke nu? Ja, far. Er du sikker på, at du ikke lige har noget, du skal fortælle? Se min negle! Se! Det er ikke hjælpetegnet, det der, din ordentlige barn har. Det er da bare en, der sidder på en knallert. Det der bun. Det er det eneste. Vi ses, når børnene lige bliver sittet af. Har jeg kørt de sidste børn for i dag? Nu er jeg på vej hjemme, og så skal jeg lige af med den der bunny. Nå nej, den hører til der, hvor jeg bor. Nå, så må vi nøjes med det. Jeg tager den med hjem, så spiser jeg den. Det smager sikkert af kylling. Det siger de jo alt gør. Det siger de faktisk alt gør. Slange smager af kylling. Åh, hvad var det? Jeg hørte den joke et eller andet sted. En stand-up, en et eller andet. Hvor en han står og siger, jamen da aliens ikke rigtig vidste, hvad de ellers skulle finde på, så smager alt bare det samme. Eller sådan et eller andet. Det var en dårlig. Ja, det var en, jeg ved det godt. Jeg samtidig skal lade være med at trække op i noget, jeg ikke kan huske. Men jeg kan ikke lade være. Det er så hyggeligt. Det er det. Vi skal have hot dogs i dag, tror jeg. Det håber jeg. Jeg kan ikke huske, hvad jeg ellers tager op. Men jeg har ikke taget noget op. Så det er hot dogs i dag. Så kan vi få udryddet det. Hvad? Nej, fandme ikke igen da. Slut. Ja, ja, det gør man da. Spejl i dit ansigt. Vi laver sjov med det her tegn, bare lige så jeg ved. Det er ikke rigtig hjælp. Oh my god, jeg troede faktisk, at hun skulle have hjælp, men jeg troede, det var en anden form for hjælp. Nej, der er faktisk mange. Det var hjælp til at finde kæreste, eller hjælp til at. Ja, hvad hedder det? Jeg har jo kæreste. Ja, den der Christian Kaj der, Kage der, Grøn der. Nej, Preben. Nå, Preben, det var sådan, det var. Ja, det var sådan, det var. Nej, så jeg er på vej hjem, og barnet er på vej hjem, og vi er på vej hjem, og nu gider jeg ikke arbejde mere for i dag, så det er også dejligt. Hold da op, den er 15.43. Det var dels brudt med tjæle. Hvordan er det gået så godt, mand? Hvordan er 44. Det gået så godt? 44, kan I se det for? Jeg er fuldstændig ligeglad med 44. Der står 43 hernede på det ur, det er det, der tæller. Fordi det? Ja, det ur her, det er det, der tæller, fordi det er det, der gør. Hvis dit ur siger, at du må køre et minut mere, så får jeg en mega bøde. Så det kan du godt glemme alt om. Det ur her, det er det, der tæller i mit erhvervsliv. Derhjemme, der kan du komme og sige alt, hvad du lyst til, men i erhvervsliv, der er det det, der ur, der tæller. Og sådan er det bare. Fordi jeg får en bøde, firmaet får 2 bøder. Altså den samme bøde 2 gange. Så de får dobbelt op. Derfor, så når en chauffør gør noget dumt, så vil man gerne have det stoppet hurtigst muligt. Som i aller hurtigst muligt. Og min datter er mega stolt af, hun har fået lavet negle. Jeg synes bare, det er synd, at hun ikke fik veninden til at tage neglelakken med op i skole, så hun ligesom kunne få lavet et ekstra lag. Fordi man kan se ind igennem. Det er ikke så meget. Åh, det kan man godt, man kan se igennem. Man kan faktisk godt, man kan faktisk godt. Så jeg synes, hun skulle have taget
og sagt til veninden, er du ikke sød at tage neglelakken med i morgen, så jeg lige kan få et lag mere? Fordi de ikke nåede at give den et lag mere i går. Så logisk tankegang, mandetankegang, pigetankegang, nej, ikke så god. Mit navn er Brian. Det her er jo en dansk brumbas. Tusind tak fordi du kigger den og hold den flyvende. Møgnsling.